Og kvindernes vedkommende, der er det etiopiske Birhane Dibaba Adugna, som fører. Det ser ud til at være hende, som tager. Vi har hende i billedet her. Det er hende med den meget, meget glade fartholder, som hjælper hende hele vejen rundt. Og hun har altså taget en stensikker føring og har også passeret 20 km-mærket i en flot mellemtid. Og så venter vi som sagt også på de hurtigste danske mænd, fordi vi skal have afgjort det danske mesterskab. Og det kan ikke være længe før de er her. Men bliv endelig ved med at klappe. Det er masser af flotte præstationer, vi er vidne til her på Øster Allé. Ja, vi får lige svenske Nilsson i mål her. David Nilsson, en rigtig, rigtig dygtig løber. Adugna has a lifetime best of 67.47, and I think with 3 minutes to go, she's going to be about a minute inside that, maybe. Dibaba Adugna, som kommer løbende hernede og mangler cirka 150 meter. Giv hende en stor hånd, mine damer og herrer. Der er også tid til at vinke for hendes vedkommende, og hendes hare vinker hende frem og klapper selv. Det er ham, der har løbet og smilet hele vejen. Vinderen af Copenhagen Half for kvinder, Birhane Dibaba Adugna. The biggest win of her career for Birhane Adugna of Ethiopia, and just breaking 66 minutes. Vi satte her i København sidste år af Sifan Hassan fra Holland, som løb 65-15, men stadigvæk. Congratulations.